Sådan der. Any last words? Rigtig godt. Og husk, jeg skal altså lige have tid til at komme ned og kamera frem. Jeg synes, jeg skal zoome ind, mand. Jeg skal finde en teknik. Oh shit. Oh shit. Sidder og sørger for at borte til strand ordentligt til den her gang. Jeg skal lige ikke allerede. Hold kæft, Hvem kører først? Hvad er Restauranten her. er spænding omdannet til nervøsitet, Andreas? God nervøsitet. God nervøsitet. Jeg skal lige have det hele med her. Er det lidt bedre? Ja, bare lige lidt. Nej, ja, det tør sgu ikke. Vi ses på den anden side, Søren. Jeg skal sgu lige lidt. Det er fint. Oh yes. Ej, den er nok. Pas på, hvad I lige ryger ned i det der spor der. Sådan over det. Jamen, prøv at se den lige der om midten. Den ene er jo ikke der. Så lige skal undgå det. Prøv at se. Ja. Ja, det er sgu det eneste der. Det er Isa. Vi kører først. Det her er bare kort. Ja, det er lidt galt. Okay, Søren. Hold da. Okay, jeg er klar. Kør. Så er nu ude. Lige fast på midten, der lige ligger lidt is, der i midten, kan du se. Ja, nu skal jeg køre nu. Bare man står der. Det er så. Det er meget om sindet lige nu. Nu er der lidt mange mennesker ved at høre. Hør nu for helvede. Og gør det samme her. Ej, mand. Homo! Han snakker så meget, ikke? Men når det kommer til det, har han bare ingen... Ej, morgen så tager den. Bare ud over. Og så igen står bare for sygt langt noget, så når han står der skal det... Hold da kæft. Ja, bare kører ud, dreng. Ja, det tror jeg også, det er. Skal så være... Victor. Kom nu, Andreas. Nej, jeg flyver til her. Vi skal lige have kameraet her. Der er en, der tager ved sossen. Ja, så flæser han der. Ja. Hold da kæft. Det kommer meget længere ned, mand. Jeg fatter ikke, hvorfor man gider tage en løjpe sådan der. Det viser jo ingenting om ens skills, altså overhovedet. Altså, jeg var lige så stolt, da jeg kom ned på røven sidste år. Jeg hørte noget på røven. Jeg hørte ikke, det skulle godt, dreng. Første gang, det var sket første gang. Det er faktisk første gang, nu du tænker over det, ikke? Er det? Nej, vi tog den i går. Jo. Dreng, hvem kunne I klare med kameraet dernede? Ja. Vi skal jo gerne prøve noget af forestilling på. Vi skal have dokumentation her, fra forskellige vinkler. Det kan jeg fandme godt forstå. Har du prøvet den før? Ja. Det er godt en sving på. Ja. Nå, men hvorfor I vinker noget? Den er ikke så slem, når du først er forbi de første 10 meter, virkelig. Nå. Der er det, har du taget djævn over? Hvorfor lige? Djævn, den der anden sorte, det er det samme der, faktisk. Altså, det? Ja. Okay. Så. Ja, stejler vi på den der stykke her. Ja. Tror du, de er klar? Ja, jeg tror jeg. Jeg kan flade ud der, hvor det røde hegn begynder at starte, ikke? Ja. Måske endda før. Okay. Nå, dreng, det var hyggeligt at møde jer. Vi ses. Vi ses på den anden side. Held og lykke, du. Og tak for turen. Tak for baglæns. Det er ikke så ret skidt der. Jeg var faktisk at vi skulle vende jakken om til et stort sæt baglæns. Ja. Og vend den igennem med det hele. Nej.
ja. Og han er altså lort. Okay. Så hvad var det? 2 sving, han tog der? Ja. 2 sving. Men det er ikke fedt at køre lige ud. Bare siger, man kan jo ikke. Ja, selvfølgelig stoppen er meget fedt, men... Så det er dreng, eller hvad? Ja, han er jo... Hvad nu? Destiny. Hvad er det for den anden på? For satan, det er koldt for fingrene det her. Tak for alt det. Det var hyggeligt. Tak. Lige over. Jeg kommer nu.